4. Good, good, good morning. Hvad så, gang? Åh, oh, mami. Alle skriver bare, det er så dejligt at føle, at du er så glad, og det går så godt. Mm. Men de aner bare ikke skid. De aner ikke, du bryder ned lige pludselig. Hvor jeg ikke var online en halv dag. Ja. Hvorfor sådan, er hun okay? Nej. Det var der, hvor jeg lige havde fået slip. Seriøst, bare sådan lige at gå en tur, det kan gøre, at jeg føler, at jeg godt kan komme i gang med min dag. Jeg tror faktisk, at hvis jeg ikke var blevet kendt, ville jeg stadig have det psykisk dårligt. For lige meget hvilken vej jeg havde valgt, så ville det nok ligge psykisk til mig. Nu får jeg total angst igen, fordi der er børn over det hele derovre. Og jeg aner bare ikke, om de er målgruppen, der lige vil have et billede. 20 børn. Og det er det bare. Hej. Kan vi tage et fælles måske? Ja, ja. Ja. Skal vi gøre det? Er I klar? Godt at møde jer, Pia. Tak. Vi ses. Der er dem, der elsker mig, og så er der dem, der hader mig. Der er ikke det der midt imellem. Det er enten, må jeg få et billede med dig, eller din fucking luder. Da jeg startede min YouTube-kanal, der ville jeg gerne inspirere folk. Og jeg ville gerne gøre en forskel. Hey, blokket! Hey, blokket! Det her er Justin. Altså, jeg fandt hurtigt ud af, at for at tjene penge, så skulle man også have visninger. Og folk skulle snakke med en. The bitch is back. Jo flere visninger jeg havde på mine ting, og jo flere likes jeg havde, jo mere var jeg egentlig værd. Og lige pludselig så jeg som 16-årig, og fik min første rigtige månedsløn på 30.000. Men det stak helt af. Jeg kunne slet ikke selv følge med. Det er første gang, jeg skal ud efter alt det her sket. Jeg er bange for, at de der børn, de spørger ind til mit selvmordsforsøg, eller mine diagnoser, eller hvorfor jeg har ændret mig. Nu vil jeg passe mit fucking arbejde. Skal vi tage afsted? Klar. Ja. Ready or not, here I come. Så hvordan er det så at lægge hele sit liv ude i det offentlige rum? Det er meget følsomt, og det er noget, man skal tænke over. Så hvis der er nogen af jer, der sidder og måske har en drøm om at være blogger eller blive kendt, så skal man måske lige tage et skridt tilbage. I hvert fald bare tænke over, hvad I ligger ud på nettet. Altså, det har jeg virkelig ikke gjort i mange år. Hej, hej. Har jeg fået et billede med dig? Ja, selvfølgelig. Nice, tak. Ha' en god dag. Det var ikke så slemt. Skal vi kigge i dagbøger? Jeg er et dårligt menneske. Jeg er fed, jeg er klam. Ingen elsker mig, jeg er grim. Jeg smiler altid. Jeg er glad, når jeg blogger, fester. Jeg blev mobbet i folkeskolen. Og så plejer man at sige, at det stopper i voksenlivet, fordi man kommer ud af skolen. Men der tog jeg en anden vej og blev offentligt ansigt. Men da jeg blev offentligt ansigt, havde jeg ikke lige regnet med, at jeg ville blive en skydeskive. Så det her, det er dem, jeg har blokeret. Der er så fucking mange. Men du er blevet troet af en stalker, og du får rigtig mange hate-beskeder. Hvordan kan du være i det? Hvorfor stopper du ikke bare? Altså, jeg elsker at lægge billeder op på Instagram. Og det er også min måde ligesom at holde mig oppe og stadig være her. Og jeg kan godt lide at dele mit liv. Altså, du ved, hvorfor skulle jeg stoppe med noget, jeg er god til? Nu skal jeg have en story op, og jeg skriver en new start. New beginnings. Det er mit hjem, det her. Nu håber jeg bare på det bedste. Velkommen til Shitstorm på P1. Fie Laursen har reklameret for sugar dating og har sat internettet i brand. Jamen det her, det er jo fuldstændig vanvittigt. Og opslaget fra Fie Laursen har vagt kritik og henviser til, at ja, man kan købe hendes brugte underbukser. Min Instagram er fyldt op med omkring 200-300 beskeder om dagen. For folk, der siger enten, at jeg skal dræbe mig selv, at jeg er klam, og at de hader mig. Første gang nogensinde, at jeg faktisk har taget valget om at slette mine YouTube-videoer, som jeg lever af. Det er i hvert fald bare ikke værd i sidste ende at være influencer og leve af det, hvis man skal altså have både shitstorm og have en negativ indflydelse på andre mennesker. Jeg har brug for at finde ud af, hvad fanden der skal ske i mit liv. Min drøm er ligesom det her. Jeg vil kunne købe en Chanel-taske på en fucking Instagram-story-reklame. Hvor meget koster en Chanel-taske? Nogle af dem, jeg godt kan lide, koster 45.000. Kan du tjene 45.000 på en Instagram-reklame? Man kan tjene op til 100.000 kroner bare på Instagram-story-reklame på en dag. Måske kan det være med til at give folk et indblik på, hvorfor det kan være svært nogle gange at sige nej. But it's new times now.